Her skal vi snakke om proteinsrestruktur og hvordan de hænger sammen med hvilke aminosyre, der findes i et protein, og hvad for nogle bindinger disse aminosyre kan lave, altså deres kemiske egenskaber, og endelig kobler vi lidt til denaturering. Når man kigger på proteinstrukturer, så har man typisk tre eller fire strukturer, man kigger på, eller niveauer. Den ene er primærstrukturen, og det er simpelthen bare rækkefølgen af aminosyre. Her står de med et bogstavskæde. Det kan også være, at de kommer med tre bogstavskæder, ligesom vi kan se herover. Og her er et bogstav her. Og det er de forskellige aminosyre. Man skal huske, at aminosyrene sidder sammen i en peptidkæde, som vi kan se et eksempel på en kort en hernede. Og så sidder de jo sammen med peptidbindinger, som jeg lige viser her. Og det vil sige, at den her frie carboxylgruppe her, den er blevet en del af peptidbindingen, og det er aminogruppen også. Er det jo, hvad hedder det, aminosyrenes sidekæder eller radikaler, som herover ses med grøn og med lilla og med rød og med blå, som giver aminosyrene de forskellige egenskaber. Og i sidste ende også proteinets egenskaber igennem den struktur. Lad os kigge på det igen. Altså så vi kigger på primærstrukturen, som angiver rækkefølgen af aminosyre og i øvrigt også svovlbindinger eller disulfidbindinger, som vi lige kan se her. Svovlproer kalder man dem også nogle gange. Det er primærstrukturen. Så kan vi kigge på sekundærstrukturen. Sekundærstrukturen, det er simpelthen karakteristiske foldninger, som opstår lokalt i peptidkæden. Og der er to specielle, vi kigger på, og det ene, det er dem, man kalder for en alfahelix, og vi kan se her en rød alfahelix. Og så er der beta-foldeblad, og vi kan se beta-foldeblad her. Om beta-foldeblad snakker man om, de ligesom peger samme retning og er parallelle, eller de peger i hver sin retning, altså så pilen vil pege i den her retning, og så er de antiparallelle. Hvis vi kigger lidt nærmere på dem om lidt, så kan vi se, at det i virkeligheden skyldes noget med, hvordan hydrogenbindingerne i peptidkæden binder til mellem forskellige aminosyre. Så har vi en tertiær struktur, og det er den overordnede rumlige opbygning af hele peptidkæden. I det tilfælde kunne vi sige, man kan sige det på to forskellige måder. Man kan simpelthen se, hvad ligner sådan rent geometrisk, og så kan vi sige, at det her ligner en kugle. Sådan, hvad hedder det, tertiær struktur er kugleformet, det er den på rigtig mange proteiner, men den kunne også være, hvad hedder det, den kunne også være aflang, eller den kunne være hul. Men man kan også bruge sekundærstrukturen til at beskrive den, og så sige, i det her tilfælde kan jeg se, at der ligger en række beta-foldeblade her på den ene side, parallelt med hinanden, og så ligger der, kan jeg se, nogle alfa-helixer om på den anden side. Så hvis I ligesom brugte dem til at beskrive nogle gange, er det nemt at gøre, andre gange mere besværligt. Så har vi så kvaternærstrukturen, som vi ser hernede et eksempel på, hvor man ligesom kan se, at der er fire forskellige peptidkæder, der er blevet sat sammen. Så det er simpelthen, det gælder for de proteiner, som har flere peptidkæder, der sidder sammen. For eksempel hemoglobin eller keratin, vi kender fra vores negle og hår. Men det er ikke alle proteiner, der har det. Men her vil man beskrive, at der var en kvaternærstruktur med fire faktisk ret ens peptidkæder, der sidder sammen. Godt. Så kigger vi lidt nærmere på aminosyrene i første omgang. Og husk på, at blandt aminosyrene, så har vi aminosyre med upolære sidekæder, altså som gør, at de giver hydrofobe, upolære egenskaber til aminosyren, eller til, hvad hedder det, sidekæden i hvert fald. Så har vi polære, så har vi elektrisk ladede, og de sure, det er dem, vi kalder negative, og de basiske, det er dem, vi kalder positive. Og de giver mulighed for forskellige typer af bindinger, som vi kan se over i den her figur. Hvis man har de upolære sidekæder heroppe, de grønne, så giver de mulighed for det, man kalder vekselvirkning mellem hydrofobe grupper, eller lidt mere specifikt, kan man kalde det dondrebindinger. Det er sådan nogle svage midlertidige dipoler, der opstår og kan binde sådan nogle hydrofobe grupper sammen. Det er den svageste form for bindinger. Hvis man har polære sidekæder, så får man nogle andre muligheder, fordi så kan man lige pludselig, i proteiner er det typisk hydrogenbindinger, der er tale om, for eksempel fra en hydroxygruppe her, en alkoholgruppe til en anden alkoholgruppe, eller mellem amingrupper, for eksempel, eller en amingruppe og en hvad er det, alkoholgruppe. Og hvis man har elektrisk ladede sidekæder på de her aminosyre, altså to af de her aminosyre, der giver en negativ ladning, eller de her, der giver en positiv, så kan man danne ionbindinger, som vi kan se her. Der er en negativ ladning og en positiv ladning, der binder sammen med, så her virker en ionbinding også som en slags intermolekylær, fordi det er jo peptidstreng, jeg har her,
som selvfølgelig er bundet sammen med elektronparbindinger. Man skal dog lige lægge mærke til, at når man bliver lidt mere, får lidt mere viden omkring syre-base-egenskaber, så kan det vise sig, at når pH ændrer sig, så kan ladningerne ændre sig. Hvad hedder det? Så selvom vi siger her, at for eksempel at aspartat er, hvad hedder det, negativt ladet, så er det kun, hvad hedder det, ved bestemte pH'er. De her disulfidbindinger eller svovlbroer eller ja, de har flere andre, hvad hedder det, navne man kalder dem, altså som altid er faktisk fra aminosyren cystein, fordi den ligesom har noget der hedder en tiolgruppe, et S og et H, altså svovl og hydrogen, og de kan danne sådan nogle disulfidbindinger. Dem har man faktisk, tager man både med, når man snakker primær struktur, og man inkluderer dem faktisk også i sin tertiær struktur i beskrivelsen af den. Vi skal forstå altså, at de her forskellige former for intermolekylære bindinger, og i øvrigt også elektronparbindinger her i en disulfidbinding, de er med til at opretholde strukturerne i proteinerne. De er både med til at opretholde den overordnede rumlige struktur, altså tertiær strukturen, men de har faktisk også betydning for sekundærstrukturerne. Hvis vi lige kigger lidt nærmere på sekundærstrukturen, så hvis vi har en alfa-helix, så viser det sig, at den faktisk er holdt sammen af polære grupper, der kommer med et vist interval langs peptidstrengen her. Det er sådan, at for et enkelt turn eller drej i en alfa-helix, 3,6 aminosyre, eller der er 3,6 aminosyre, så får man ligesom et sving rundt her i den her spiral. For både det her alfa-helix, og dem her kalder man, det var beta-foldebladene, og det er simpelthen sådan nogle forskellige parallelle, hvad hedder det peptider, strenge, hvor der igen opstår hydrogenbindinger. I begge tilfælde så opstår hydrogenbindingerne mellem en CO-gruppe og, hvad hedder det, en NH-gruppe. Det kalder vi senere for en amingruppe og en carbonylgruppe. Så man kan altså sige, at det er muligheden for at danne sådan nogle regel, med en regelmæssig afstand, lave sådan nogle bestemte hydrogenbindinger, der giver enten en alfa-helix eller et beta-foldeblad. Der er faktisk lige en til binding, vi burde tage med, bare lige for at få nuancerne med. Og det er, at man kan også have en binding mellem en ion og en dipol. Så altså, hvis man har en polær gruppe et sted, og man så har en, hvad hedder det, en ladning, så kan de også godt lave sådan en intermolekylær binding. Godt. Og selvfølgelig husker man på, at sådan noget som elektronparbindinger, det er stærke bindinger, hvad hedder det, som er svære at bryde. Det er, kan, siger vi også, at ionbindingen er, men den kan brydes for eksempel ved en ændring i pH, som jeg lige omtalte før. Mens, hvad hedder det, de svære bindinger her, hydrogenbindingerne og så Londonbindingerne, de kan brydes simpelthen ved en temperaturændring, fordi at så begynder molekylet at bevæge sig en lille smule mere, og så kan den simpelthen trække bindingerne fra hinanden. Og det er jo det næste, vi skal se på for at forstå, hvad denaturering er. Denaturering er den irreversible ødelæggelse af en bestemt 3D-proteinstruktur. Det vil sige, at den kan ikke gendannes. Som klassisk eksempel, når man propper noget ikke et æg på en pande, og så ser, at det stivner, så har man denatureret proteinerne. Det kan man også gøre med andre ting end en temperatur, for eksempel også, hvad hedder det, eller det kan være mange forskellige kemiske stoffer, der kan skylde, hvad årsag til det, for at sige. Stor betydning, fordi proteinets 3D-form er det, der giver dens specifikke funktioner, men den kan transportere et eller andet stof eller binde noget. Herover der kan vi kigge og tænke i enzymer, som skal kunne binde til et bestemt substrat og lave det om til et produkt. Og her kan vi se på tegningen, at det har en bestemt aktivt site, hvor det kan binde meget specifikt. Igen faktisk med nogle af de her bindinger, vi ser herinde i proteinerne, kan det binde, hvad hedder det, et eller andet stof. Det kan dog også være, at den har en lille metalion, der hjælper til bindingerne, som så har nogle ladninger. Men ved en denaturering så ødelægges strukturen, og peptidkæderne de foldes ud. Man kan strengt taget sige, at det ligesom bliver foldet ud i sin primære struktur igen. Det er på to forskellige måder. Man kan tænke godt, at man kan hæve temperaturen lidt, og det er virkelig det her, de grafer viser her med enzymer, at jeg kan godt hæve temperaturen lidt, og så viser det godt nok noget med enzymaktivitet. Men det her reaktionshastigheden, den fortæller os egentlig noget om, hvor godt har vi bevaret vores struktur og for et enzym, det her aktive site. Hvor præcist ser det ud sådan rent rumligt? Har det opretholdt sin struktur?
Og så hvis man ændrer på temperaturen, hvis man, i virkeligheden er det sådan, at hvis man sænker temperaturen, så bliver det hele bare langsommere, fordi alt bevæger sig langsommere. Det er sådan noget kinetisk energi. Hvis man hæver temperaturen, så begynder man at bryde nogle af de svageste bindinger, hydrogenbindinger og London-bindingerne. Og så ændrer man på det, men hvis man bare gør det en lille smule, så er det sådan reversibelt, så kan det godt finde tilbage til sin struktur, hvis man skruer lidt ned for temperaturen igen. Eller det kan bare virke lidt dårligere. Mens hvis man skruer rigtig meget op, så lige pludselig så trækker man, eller bryder man så mange bindinger, at man ødelægger strukturen totalt. Og så sker der noget specielt, nemlig at man skal forestille sig, når man har sådan et tertiær struktur, så kan man forestille sig, hvis det er et vandopløseligt protein, at udenpå sidder alle de polære aminosyre, og sikkert også nogle elektrisk ladede. Altså alt det, der gør det vandopløseligt. Og inde i midten har vi alle de upolære. Og hvis vi bryder, så lige pludselig kommer de til syne, og de kan jo ikke, hvad hedder det, opløses i vand. Man siger ligesom, ens opløser ens, men noget hydrofobt kan ikke opløses i vand eller noget upolært. Og derfor resulterer det så i, at man siger, proteinet udfælder, men strukturen folder sig simpelthen ud, som vi kan se på det her eksempel herover. Og bare lige for at tage, hvad hedder det, pH med, nu vi er, så den her, den viser pH. Vi kan se, der står 6 og 8, så vi har en pH 7 omkring her. Og vi kan se, at det her enzym, det har en, hvad hedder det, den højeste reaktionshastighed, en optimal aktivitet, et optimum omkring en pH 7,1 eller andet. Og hvis man ændrer pH'en, så er det noget, som vi måske hører om senere, eller man måske har hørt om allerede, når man ser den her. Og det kan påvirke ladningen her på dels på syregruppen og på aminogruppen, som jo begge grupper har syrebase egenskaber. Så det ændrer også på strukturen, og igen resulterer i, at hvad hedder det, strukturen ændres drastisk. En sidste ting, men der kunne man jo se en af videoerne om mutationer, det er jo, at man så skal tænke, okay, hvis ens DNA muterer, så ændrer det, hvilke aminosyre man danner. Og hvis man ændrer fra at have lavet en elektrisk ladet sidekæde for eksempel, til en, der ikke er elektrisk ladet, for eksempel en upolær, så er der lige pludselig nogle ionbindinger, der ikke kan blive dannet. Det går ud over strukturen, det går ud over tertiærstrukturen, altså den overordnede rumlige struktur. På lige vis kan man forestille sig, at hvis der er nogle polære kæde, sidekæder, der ændres til nogle upolære, så kan man forestille sig, at man lige pludselig ændrer på nogle sekundære strukturer, og dermed på proteinets funktion. Man kan for eksempel tænke, hvis det er et enzym igen, at det aktive site bliver ændret. Som man kender det for eksempel, når tungmetaller binder til enzymer, så går de faktisk ind, og så binder de, og så bryder de faktisk de sulfidbindingerne. Det vil sige, at de påvirker i den tertiære strukturen, og dermed også primære strukturen, og så ændrer de lidt på, hvordan strukturen ser ud. Så det her, det var sådan en gennemgang af, hvad hedder det, både hvordan man forklarer protein 3D struktur, og hvordan det hænger sammen med de aminosyre, der er i, og hvordan, fordi det bestemmer, hvilke typer af bindinger, der kan dannes i de her strukturer. Og så var der en kobling til denaturering.